Hvorfor er det interessant for lokale anlægsfonden at gå ind i udviklingen af svømmeanlæg? Svømmehallerne bliver brugt af rigtig mange danskere, og derfor er det også en facilitet, en idrætsfacilitet, som er holdt på danskernes ønskeliste. Det er holdt på de kommunale dagsordner i forhold til en facilitet, som danskerne efterspørger. I forhold til svømmefærdigheder, i forhold til sikkerhed. For eksempel blandt de helt små børn, der ved vi fra de nationale undersøgelser, at faktisk 50% af de danske børn i 7-9 års alderen, de bruger svømmehallen. Så der er stor efterspørgsel på svømmetid til befolkningen, men også til de svømmeforeninger, som holder til. Og derfor er det en vigtig facilitet at beskæftige sig med. Vi er jo som udviklingsfond, som en fond, som arbejder med at løse problemer og se på udfordringer inden for fritidssektoren og inden for de her ændringer i danskernes idrætsvaner. Arbejder med løsninger, der ligesom kan komme ny bud. Og der er svømmefaciliteten også meget interessant, fordi den er også en meget traditionel idrætsfacilitet i forhold til, hvordan de blev bygget på, i forhold til tidligere tiders fokus på standardiserede svømmebassiner, 25 meter bassiner, 50 meter bassiner. Og hvordan kan vi så gå ind og udfordre det som en udviklingsfond og skabe nye kvaliteter, arbejde med sanselighed, æstetik, arbejde med wellnesskultur, arbejde med nye former for vandsport og vandaktiviteter, som danskerne også efterspørger. Er der plads til det i svømmehallen? Og de udfordringer er meget spændende at arbejde med. Hvad er de største udfordringer med svømmeanlæg? Der er mange udfordringer på forskellige niveauer. Den ene udfordring, den kan du tage at se på i forhold til traditioner, i forhold til brugergrupper, i forhold til de stærke ønsker, der er pres, der er for foreningsmiljøet, men også for borgerne i forhold til indholdet. Så der kan være en udfordring omkring det her med at prøve at sprænge rammerne og forståelsen for, hvordan vi skal bygge svømmehaller og gøre det på nye måder. Hvis du så ser på selve det at anlægge en svømmehal og drive en svømmehal, så er der også udfordringer der, fordi det er en teknisk meget kompliceret svømmehal at projektere, altså at tegne og beregne, og også at etablere i forhold til arbejde med de her vådrum og tekniske installationer. Så der er mange bygherrer, som oplever det som svært. Det er meget sjældent, man laver de her faciliteter i kommunerne, måske en gang hver 50-20 år, og det er meget få entreprenører, som bygger de her anlæg herhjemme. Og når du så kommer til driftssituationen, så er det også det samme. Det er jo en farlig facilitet i forhold til kemikalier, i forhold til vandmiljøet, som stiller helt særlige sikkerhedskrav. Så på rigtig mange områder, så er det en af de måske vanskeligste idrætsfaciliteter og fritidsfaciliteter, vi har arbejdet med herhjemme. Og kræver derfor virkelig stort engagement og dygtige rådgiver og dygtige engagerede kommunale folk til at planlægge og udvikle og bygge og drifte.